Jeg har været ordstyrer på en halvanden time seance, hvor fire mennesker med et særligt indblik i den almennyttige boligsektor gjorde os alle sammen klogere på, hvordan demokrati og arkitektur kan have noget med hinanden at gøre. Vi var helt oppe på de højeste klinger, hvor det handler om, hvordan fordelingen er i hele verden. Og vi var allerlængst nede, hvor det handler om, hvad for et køkken man kan få i sit kommende hjem. Jamen, vi har været vidne til en masse spændende forelæsere, som har snakket om demokrati i arkitekturen. Og det har været fedt, at der har været så mange forskellige indgangsvinkler på hvad fremtiden er. Jamen, i dag der har vi talt om demokrati og arkitektur, særligt med fokus på den almene boligsektor. Hvor vi har talt om medborgerskab og inddragelse, hvordan man får flere til at være aktiv i den almene boligsektor. Jeg synes, det er en virkelig god tanke, at man ligesom har det her, den her demokratiske tanke med i alle faser, at det ligesom skal være både før, under og efter, at man tænker de mennesker, der skal bo i bygningerne med. Men derfor synes jeg også, det er fedt at få sådan en som Julie på banen, som så gør det så konkret, ja. Så man faktisk kan være med. Ja. Jeg var bekymret for, om der kom for mange floskler. Men jeg synes faktisk, at vi klarede os udenom det værste. Og jeg tror, alle de er gået hjem med en fornemmelse af, at der er et eller andet potentiale her. Så jeg siger ikke, at vi får løst det helt perfekt. Men jeg tror, vi plantede nogle små spirer.